Velkommen til Aarhus. Vi er i musikhuset, hvor vi spiller Tarzan. Og Tarzan! Og nu er jeg med! Tarzan! Og nu er jeg med! Til at starte med havde jeg fået at vide, at jeg skulle være en del af ensemblet, når jeg ikke var Jane. Altså tilbage sidste år, ikke? Og så fandt de ud af med hele puslespillet, at det var nok i virkeligheden en rigtig dårlig idé, fordi der var bare større sandsynlighed for, at man så skulle lave for mange rokader, hvis Bjørk blev syg, eller der skete noget andet. Så jeg skulle desværre ikke være ensemble. Altså min Jane-fabrik har høje tændinger. Men hvordan føles det så nu at være Jane på fuld tid? Først og fremmest, så har jeg jo lige fået lov til at få lidt flere prøver i den her omgang, hvilket altså gør, at man kommer lidt tættere på karakteren. Så er det jo altså underligt skulderklap at få, at de gerne ville have gjort det. Jeg er helt i starten af forestillingen det første, der kommer ind på scenen, fordi jeg er Tarzans druknende mor. Nu går vi ud på Hængebroen, som går tværs over scenen. Og her der skal druknende forældre kastes ud over og jo drukne, simpelthen. Så nu går vi hen og bliver klikket fast. Så har vi jo sådan nogle huller i kostymerne, sådan, så vores harnesses kan komme igennem. Og vi bliver altså lige tjekket. Safety first. Jeg skulle lige have ordnet min microport. Han plejer lige at give det sådan et pust med noget luft, den lille tut herude i enden, så det lyder ordentligt. Og det sætter jeg jo pris på. Okay, det er dejligt. Alright, klar scene, stage is ready. Nej, fordi England har dampmaskiner og gadelygter og teatre og det. Her. Jane har. Det var simpelthen matiné-forestillingen lørdag eftermiddag. Kommer så Tarzan. Tusind tak, fordi I så med. Den står klar. Den har sin egen stol.
Nu må jeg godt lige se. Det er jo her, Kims Caprison sidder hver dag.